Hej alle sammen, i dag vil jeg godt vise jer mit værelse, for det har jeg ikke gjort før. Jeg deler dog værelse med nogen, men det kommer jeg ikke til at vise, så her kommer det. Ja, det er nærmest alle mine ting, og ja, der kan man se sådan nogle af de ting, jeg har, men ja, jeg har sådan en vogn, men ja. Den anden side, ja, jeg kan godt sådan, ikke tænke på min stol. Og så, ja, det ser dog lidt rodet ud, men det er meget pænere, end det lige ser ud. Ja, vi skal lige hurtigt lidt den der. Så, ja. Men ja, det var det der hjørne. Ja, jeg går til spejder, sådan der står spejder på. Ja, der står spejder på. Altså til spejderlederen. Jeg har lavet den sammen med nogen. Jeg kommer ikke til at sige hvem, fordi det må jeg ikke. Men ja, jeg har i hvert fald lavet den sammen med nogen. Det så I ikke lige, vel? Nej, det gjorde I ikke. Så ja. Og her er den anden side af mit værelse. Jeg har lidt mange ting på væggen, men det er det, jeg godt kan lide. Det er det, jeg godt kan lide ved det. Så ja. Så skal jeg. Og ja, og det her, det var så mit værelse. Så farvel!